For at starte godt ud på siden, så vil jeg starte med at lære jer om, hvordan man laver en ansigtsmaske. Og her i der har jeg noget yoghurt, og det er cirka 5 spiseskefulde. Og så tager jeg altså i, og det skulle siges at være rigtig, rigtig godt, og jeg har også prøvet det, og det er helt fantastisk. Hjælper mod bumser og hudorm. Så tager vi 2 teskefulde af det ned i, og rører rundt. Og når det så er røget lidt rundt, så tager vi noget bare helt almindelig olie her. Jeg vil bruge olivenolie, men det havde jeg ikke lige i skabet. Men det kan man jo bare købe ind. Så noget helt almindelig olie, bare en halv teskefuld, og putte ned i. Og så rører jeg rundt igen. Og så er ansigtsmasken faktisk klar til brug. Og det hjælper rigtig meget. Man skal lade den sidde på, til den begynder at tørre. Og når den så er tør, så kan du tage den af igen. Og det hjælper rigtig meget. Der kommer i kampagner, der kommer der, at man kan vinde sådan en dåse her. Altså i. Og ja, jeg har bare at sige til jer held og lykke. Og ja.